Klokken er 11. Velkommen til Retro Game Day, så velkommen til spænderihallerne. Tak fordi I kom. Vi skal have gang i en stribe af talks, der kører hen over det meste af dagen. De korte, så man kan nå at absorbere dem, så man eventuelt opsøge oplægsholderne bagefter for yderligere spørgsmål. Og til sidst, når vi har holdt de her mange talks, lige med lidt pause imellem, så er der også en lille paneldebat, en tur ned af Memory Lane. Så skal jeg lige huske at sige også velkommen til folk, der er med på streamen derude. Jeg ved, det er forholdsvis populært for folk, der ikke kan komme på tværs af landet, men egentlig gerne vil have været med, især i det værlige, vi har haft. Den første oplægsholder, vi kan allerede se noget af det her bagved, det er Mike Tylak. Vi kan klappe ham op på scenen. Tak for det. Tak for introduktionen, og dejligt at se så mange mennesker her i dag. Jeg har jo forberedt en lille præsentation for jer, og jeg kunne egentlig godt indledningsvis lige tænke mig at høre, hvor mange af jer herude har hørt om mit projekt, hvis I lige prøver at række hånden op. Bare så jeg har en idé om højere op. Godt, der er et par stykker. Det er dejligt. Og også dejligt at se, at der er en masse nye, som overhovedet ikke har fulgt med, eller ved, hvad det er, jeg har været i gang med. Mit projekt hed egentlig noget andet, da det startede. Det vil jeg komme lidt ind på. Men i dag kalder jeg det for Fra Grillbaren til Teenageværelset, fordi det er historien om videospillenes indtog i Danmark. Først lidt om mig selv. Jeg er fra 82, så jeg har jo ikke været med fra den tidlige start. Men her sidder jeg på mit værelse i slutningen af 80'erne, vil jeg tro. Jeg kan faktisk ikke lige se, hvor gammel jeg er. Men den Commodore, jeg sidder med, den er naturligt kommet ind i mit hjem, fordi i det kvarter, nabolaget, hvor jeg er født og opvokset, der har vi Søren, som bor herovre på den anden side. Og Søren, han introducerer mig nærmest, da jeg er 5 år, tror jeg, til Commodore 64 og computerspillene i sin helhed. Søren får senere en Amiga, og derfor får jeg så Commodore 64'eren. Men der er også andre personer i nabolaget. Der bor Martin, han er et par år ældre end mig. Og Martin, han får i slutningen af 80'erne, 84, eller 88, 89, en Nintendo NES. Det var fuldstændig vanvittigt. Så alle ungerne i kvarteret ender jo lige pludselig op på Martins værelse. Det var den forkerte vej. Så kommer Frederik. Frederik er så min klassekammerat, og han får en Gameboy, det gør jeg sjovt nok også. Og så sidder vi ude på bænken her i kvarteret og spiller med serielkabel. Og så har vi i omkring 92, der er Morten herovre, han får en Super Nintendo, så samles vi alle sammen over hos ham. Det er det, jeg er opvokset med, og egentlig fra Commodore'en i midten af 80'erne og frem til cirka 2000, hvor jeg selv har en Nintendo 64 også, jamen, der er det videospil, vi koncentrerer os om. Min samling tager så yderligere ekstra fart på et tidspunkt, hvor jeg får et par børn. Det sker omkring 2011 og 13. Begynder jeg at samle alt det sammen, som jeg måske ikke selv kunne have haft råd til på det tidspunkt. Og pludselig så har jeg en masse Gameboy-spil, og mange af de spil, de skal hentes i Sverige, finder jeg ud af. Og det undrer mig lidt over, fordi kampen om at ligesom at få indsamlet de spil, som man gerne vil have, og få en komplet samling, en skandinavisk samling, den går ekstremt meget til Sverige. Og så i marts 2020, der sker der noget meget skelsættende for mit projekt i dag. Nu har jeg spillet hele min ungdom, og jeg er begyndt at samle i min nye ungdom. Og så har vi en dame, som I sikkert godt kender. Jeg ved ikke, om der er ikke lyd på, men det, som hun egentlig står og siger her, det er, at fra i morgen, der lukker skolerne og uddannelsesinstitutionerne. Og så siger hun så efterfølgende, at kulturinstitutionerne også lukker. Og det betyder så, at mine to børn,
De skal i sommerhus sammen med mig og min kone. Min kone arbejder i sundhedsvæsenet, så hun bliver nødt til at køre og bliver ekstra presset. Kulturinstitutionerne nævner jeg også, fordi jeg sidder faktisk som leverandør, ekstern leverandør af grafik til festivaler, til teatre osv. Så alt mit arbejde siger bare, bum, forsvinder fuldstændig. Og så kan man gå ned i et sort hul og tænke, øv, det var træls. I stedet for, så går jeg en anden vej. Her sidder ungerne op i sommerhuset, så tænker jeg, nu har jeg lige pludselig masser af tid. Og hvorfor er det så, at de her spil er så markant større i mængde i Sverige, end de er i Danmark, af dem, jeg leder efter? Og så kunne jeg godt tænke mig at undersøge lidt om, med Nintendo primært, hvem er det, der stod for det? Fordi de må kunne give mig svar på, hvorfor det er så svært for mig at finde den her samling her i Danmark. I Sverige har de messer. Det har de haft de sidste 10 år med mange, mange tusinde besøgende. Og her er jeg over at besøge, ikke lige den messe der, men det er Göteborg her. Og I kan godt se, at mængden af mennesker, jeg tror, det her det er nok en 6-7 års tid siden, at det billede her er taget. Og så se, hvilke messer vi har i Danmark. Hvor kæmpestort det er i Sverige. Og egentlig stadigvæk er. Og flere af jer, der sidder herude, har jeg faktisk været med messer også. Så I kender udmærket godt markedet i Sverige. Og så er der en fyr, en kollega, kan vi godt kalde ham, Martin Lindell, som har skrevet den her bog her. Om Nintendos march i de svenske hjem. Jeg tænker, hvorfor er der ikke nogen, der har skrevet om Nintendos indmarch eller indtog i de danske hjem? Så jeg begynder lige pludselig at tænke, måske skal jeg skrive en bog om Nintendo i Danmark. Det er faktisk mit udgangspunkt. Og så går der cirka et halvt års tid, og mit første nyhedsbrev det kommer ud, hvor jeg tænker, nu har jeg et format, nu har jeg snakket med et par personer, som har været inde over Nintendo i Danmark. Og så sker der det, at jeg får et møde med divisionschefen i Sega på det tidspunkt, hvor Nintendo og Sega buller i et kapløb i Danmark. Og han siger så, jamen Sega var meget større end Nintendo var. Det skulle da også mega interessant. Så lige pludselig skal jeg måske også skrive om Sega. Det kan da godt være. Og så har vi Brian, som skal tale lidt senere. Han skriver til mig, jeg ser, at din historie starter fra 1982. Det var faktisk, fordi jeg havde indrammet den til at være med Game & Watch indtoget. Men han siger, at Atari og Videopack var jo lang tid før. Så hvorfor tager du ikke det med? Nå, ja, okay. Og så skal jeg også ned og have fat i Justy Kid. Og der er måske også nogle af jer, der ved, hvad det er. Men det er jo sådan nogle... For de unge mennesker i dag er det i princippet Lego i dag. Men dengang var det elektronik byggesæt. Så man sad og løjede sine ting sammen, og der har vi jo også en lille punk-maskine, som blev udviklet i Danmark. Og så skulle jeg selvfølgelig også have arkadespillene med. Så lige pludselig så gik mit projekt fra at være rimelig afgrænset det første halve år, til nu bare at være det, vi står i dag. Og man kan sige, det er det her, jeg prøver at indramme. Fra midten af 70'erne til 2000. Og så kan man sige, hvor er jeg henne i dag? Nu står jeg på en scene, og det er faktisk første gang, jeg optræder med mit projekt og prøver at fortælle om det, hvor jeg altid gerne vil vente til. Jeg synes, jeg havde en framing, og den har jeg på en eller anden måde på plads, synes jeg. 3,5 års arbejde. Jeg har snakket med omkring 250 personer. Når jeg har talt med 250 personer, så er det også mails, og det er LinkedIn-beskeder, det er Facebook-beskeder, det er personmesser, communities rundt omkring. Ud af de 250 er der 75, som bidrager med deres personlige historie i min bog. Så det er personerne, der nu kommer til at fortælle om deres tid og deres oplevelse i den tid, de er fra, som jeg så prøver at forbinde med det, der skete i den periode. Så bogen handler ikke så meget om spillene, men den handler om kulturen og brugen af spil i Danmark som hele. Fra distributører til importører, agenturejere, detailled, butikker, forretningerne, legetøjsbutik og Fona, og ud til dem, der sad og spillede det. Altså, sådan nogle som mig i princippet, men jo også som Brian, som I faktisk skal høre senere. Det er blevet til cirka 500 arbejdstimer. Det er jo et skøn, men jeg har brugt rigtig lang tid. Virkelig lang tid. Og jeg har nu et sted, hvor der kan blive til 350 sider i en bog, og det er også det, jeg ligesom prøver at sige. Bogen bliver sådan her, på 350 sider. Så det er en ret stor mobbedreng. Det er jo klart, at når man skal arbejde med et bogprojekt som det her, og ikke bliver finansieret af noget som helst, så er der også processer, der hedder økonomi. Det er rigtig kedeligt, og det er jeg måske ikke så god til, så det er svært for mig.
Men det er der, jeg er nu. Jeg skal ud og se, om jeg kan få skaffet nogle penge hjem. Dels til at købe rettigheder på de fotos, jeg har fundet. Så jeg har sådan en lang liste med fotos, som jeg virkelig godt kunne tænke mig at have med i bogen. Men der er fotografer, der gerne vil have penge. Der er aviser, der også har noget rettighed her. Det Kongelige Bibliotek skal have 350 kroner for at lave et scan af en avis. Så lige pludselig koster et billede måske 1000 kroner. Og her kan man sige, at jeg går med livrem og seler, men det bliver jeg nødt til, for jeg arbejder selv i den her verden, hvor jeg ved, at man kan blive hårdt ramt, hvis ikke man har styr på sine krediteringer og har clearet dem. Det er udgifterne, og selvfølgelig kommer der sådan nogle indtægter i noget forsal eller bog osv., men det er det store puslespil, det er der, jeg er nu. Nu vil jeg vise jer en historie, typisk historie fra min bog. Det her, det er Flemming. Han er en af forbrugerne. Og Flemming, han kom på forsiden af Tejklubbens magasin. Han står her. Og når jeg får sådan et her stukket i hånden, så er der jo ikke ret mange informationer til, hvor jeg kan finde Flemming Andersen. Der står, han hedder Flemming Andersen, og jeg kan så læse, at han deltager i lokalstævnet i Centipede i Odense. Okay, så har vi Odense, og jeg ved også, at han er i under 18-kategorien, så vi kan ligesom også sige, at han er et sted mellem 14 og 18 år i 83. Hvordan ser Flemming ud i dag? Hvordan finder jeg ham? Hvis man går på Krak og søger Flemming Andersen, så er der 350. Så kan jeg jo starte fra toppen af. Eller man kan også spørge råd. Og så spørger jeg så en af dem, der faktisk står nede i publikum i dag med hatten dernede, Christian. Så siger Christian, prøv at høre, du ved noget om... Du ved noget om, hvordan man finder mennesker, og så siger han, ja. Og siger, skal vi prøve ham, der hedder Flemming Andersen, som bor i Odense omkring de der 55 år eller sådan noget. Ja, det prøvede jeg ham. Det var ikke ham. Så Christian siger, prøv ham her. Så bor han i Hellerup. Jeg tænker, ah, kan det være ham? Ja, jeg skriver til ham. Så er det Flemming Andersen i Hellerup. Bum, nummer to Flemming Andersen, man får fat i, det er den rigtige. Det er jo lidt heldigt, men der er også lagt rigtig meget arbejde i at nå dertil. Flemming står derovre, og han har sådan en lille indkøbspose liggende, som man siger, med nogle ting i. Og han har simpelthen gemt alt fra dengang, han var til verdensmesterskaberne i Centipede, hvor jeg tager 2600 i 83. Det er jo sådan, hvor da jeg når dertil, så eksploderer min hjerne. Og jeg tænker, ah mand, har du alt det liggende? Ja, ja. Hulter til bulter, mega meget rodet og alt muligt, og jeg får lov at låne det med hjem og scanner det ind. Skal selvfølgelig have snakket med Flemming, og skal scanne det hele ind og alt muligt. Og så har han det her blad, Vi Unge-bladet. Så siger han så, ja, det var meget fedt faktisk at være på, altså et Vi Unge-blad med Boy George på forsiden. Det tænker sig, at man også kan det, når man spiller videospil. Men så ser jeg så, her står der Jørgen Angel. Og Jørgen Angel, han har skrevet en tekst i det her blad, og han har også taget billederne. Så skal vi også finde Jørgen Angel. Og nu ved jeg tilfældigvis, at Jørgen Angel er en kendt rockfotograf. Så jeg tænker, okay, han er faktisk nem at finde. Det er ikke ligesom Flemming Andersen. Så jeg skriver til Jørgen og siger, prøv at høre, har du fotos eller andet liggende fra den gang, hvor du var med Vi Unge i München til VM i Centipede, hvor jeg tager 2600. Og Jørgen Angel, hvis han arbejder som professionel fotograf i 82, så er han jo godt oppe i årene, så siger han til, det kan faktisk godt være. Ved du hvad? Jeg giver dig lige en melding. Og så sidder man jo igen derhjemme og tænker, åh, tænk mig, hvis han har et eller andet liggende, ikke? Så skriver han en mail til mig, og så siger han til, prøv at, jeg har fundet noget til dig. Og du kan komme forbi og hente det. Men jeg skal have en, du skal give mig en god whisky eller cognac. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var. Og så gav han mig et navn, og så det navn, jeg bare sådan eksploderede med alle mulige tegn, og siger, hvor fanden finder jeg den hen? Men den måtte jeg jo så ud og finde. Og køber den også en, jeg tror den har smagt godt, hvis man kigger på prisen også. Og så giver han mig en lille konvolut med en masse negativer i. Og så siger han så, ja, men der var nogle billeder der, de er aldrig blevet fremkaldt. Dem kunne jeg da godt få. Så det her billede her for eksempel, det er der aldrig nogensinde nogen, der har fremkaldt før nu. Og det prøver jeg ligesom at sige, det er også en del af min framing her. Der har vi Flemming Andersen, nummer 9, der sidder til verdensmesterskaberne. Og han bliver nummer 4 i verden i 1983. Den historie er et klassisk skoleeksempel på det, som jeg hunger efter at finde derude. Og hvis ikke de bliver fortalt,
så går historierne i sig selv, så forsvinder de bare. Og det er jo der mit drive er nu, fordi nu vil jeg ud og finde de her historier. Der er lidt flere rock'n'roll billeder her. Ham der går bagved, det er Claus Jensen. Han er i kategorien plus 18 år, og også vandt Danmarksmesterskabet der i der er det standtårl. Men i den øvre kategori, ham har jeg ikke kunne finde. Claus Jensen, prøv lige den. Det sidste billede herovre, det er, hvor de sidder på deres hotelværelse. Der er selvfølgelig installeret Atari 2600, så de kan øve til konkurrencen dagen efter. Den historie her er nok det bedste eksempel, jeg kan hive ud fra bogen. Og det, jeg allermest glæder mig til at kunne udgive og kunne fortælle jer. Nu ved jeg ikke, hvor mange der er fra Vejle. Ikke ret mange. Men hvis man var interesseret i videospil, både i Vejle, omkring 99 til 2001, så er det her butikken, der lå i Vejle på det tidspunkt. Og ham, der har den butik, har jeg også snakket med. Så det er lidt tilfældigt, at jeg så står her i Vejle. Det er Chris. Det er ham, der havde butikken Gameshop. Så for at runde det hele af, så at det her, det er mit indlæg til dansk kulturhistorie. Og nu må vi se, om ikke der går et halvt år eller et år, og at der så ligger en bog et eller andet sted. Men det er jo selvfølgelig betinget af mange ting, som jeg ikke selv er herover. Hvis man kender nogen, en rig onkel eller et eller andet, så må man jo meget gerne sige det til mig. Og så skal jeg nok ringe til den rige onkel, hvis det er, ikke? Og ellers så er mit ønske jo her i dag, at der er flere, der vil komme ned til mig på min lille stand hernede, og måske skrive sig mailadresse på min så jeg måske kan sende et godt tilbud på et eller andet tidspunkt. Jeg håber om at lave noget forsalg og skaffe nogle kroner og øre til udgivelsen den vej igennem. Så håber I synes, at det lyder spændende, og I skal sige det videre til jeres venner, hvis I synes, det lyder spændende. Så tak fordi I var med her i dag. Dejligt. Tak for det. Tak for det, Mike. Nu er der lige en kort pause. Velkommen til at blive siddende, hvis I vil have alle de gode pladser. Og den næste, det er Brian fra tvspil.dk med sit oplæg. Det gælder også jer ude på streaming. Så vi ses om lidt.